Her har vi Danmarks ensomste sten. Øst for Horn Fæsgrøn og syd for Læsø på en kæmpe stor tidevandsflade, hvor der ikke er andet end sand og vand. Vi tager lige et rundkig. Der kommer Horn Fæsgrøn. Der kommer Læsø. Og det derovre må være Borget. Her kommer Øjlestenen igen. Hvis man så lige ser på vandet der, så kører det i rundkreds. Jeg er ret sikker på, at det er tidevand, der er på vej ind derudefra. Så nu må jeg også hellere se at komme ind.